vores vældige YouTube-kanal. Plante smil og plante solskin, plante sang i alle sind. Skabe hverdag om til fest og lukke lys og glæde ind. Vi vil gerne prøve at lære jer lidt om, hvordan man måske skaber lidt mere fest i hverdagen, og ja, også i weekenden for den sags skyld. De fleste mennesker fester mest i weekenden, men mig og Løgn, vi har det med at holde fest hver dag. Jeg siger jo, hver dag er jo en fest. Vi har lagt mærke til, at du går rundt og har en meget trist hverdag og weekend. Det vil vi hjælpe jer lidt med at gøre om på. Blandt andet ved at fortælle jer lidt om, hvordan man holder god fest. Ja, altså måske er mandag morgen, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag morgen ikke altid lige festlig. Eller fredag morgen. Jo. Fredag morgen, der er jeg allerede i festhumør. Det kan jeg lige så godt sige. Men du er ikke i festtøj. Du er stadig i arbejdstøj. Ja, jeg kan jo ikke tage valgkjole på i køkkenet. I'm coming down, so you better get this party started. Goddag. Det her, det er Peter Panserhul. Og jeg hedder Lina Løje. Og det her, det er vores YouTube-kanal. Det her, det er vores YouTube-kanal. Det her er vores YouTube-kanal. Og vi skal have det rigtig sjovt, og vi skal ud og finde noget at snakke om. Velkommen til vores YouTube-kanal. Min navn det er Peter Panserhul. Det der, det er Lina Løje. Hun er rigtig smulk. Hold fast, hvor bliver det godt, når vi først går i gang. Så skal I bare se, hvordan vi kommer her og ligger hele huset ned. Vi skal ligge huset ned. Ja. Så var det vist også godt nok for husorkestret i den her omgang. Vi har dykket lidt ned i dag i tønden af festlighed. En god fest går man ikke galt i byen med. Og festlige, det er vi. Det hører man tit folk sige til os og råbe efter os. Se blot der. Endnu et eksempel på vores festlighed. Men hov, hvad er det? Der er noget galt med den her fest. Ja, altså mit første tip er jo, hvis man gerne vil peppe sin personlighed lidt op og virke lidt mere festlig, end man måske i virkeligheden er, så er alkohol altid en rigtig god idé. Skål på den dejlige drue. Jeg synes allerede, det er mere festligt, end det var lige før med det vand. Sådan der, mand. Så er vi i gang. Det næste, vi har brug for her i vores fest, det er noget. Det er noget festligt, pynt. Vi har allerede været lidt igennem den festlige pynt. Ching ching! Katling! Som I ved, så er der ingen fest uden festlige vittigheder. Og vi har tænkt os at peppe den her fest lidt op ved at fortælle hinanden nogle gode vittigheder. Jeg lægger ud med, hvad er ligheden mellem en fisker og en edderkop? De laver begge net. Ja, er det ikke mere netproducenterne, der laver net? Jo, men det er sådan en gammel vittighed. Så hvad er tandlægernes yndlingsovergangsmiddel? En bro. En bro. Hvad er ligheden mellem en fodboldtræner, en cykelrytter og en tjener? De har alle vrøvl med bakkerne. Bakkerne? Hvorfor aflyser Kelly Family så mange af deres koncerter? Det ved jeg ikke. En familietragedie. På grund af lus i deres hår. Det er vist også en gammel vittighed. Ja, det er ikke helt vildt. Spiller de stadig? Hvorfor har julemanden så store nosser? Det ved jeg sørme ikke. Han kommer kun én gang om året. Den var lidt sjovt. Hvilken hat kan dække Kelly Familys hår? Hvad er det for en hat? et
vores iglotelt. Det er da ikke en hat. Og så er det ned med det. Og du ved, man siger, at vi sejler op ad åen, men ikke nu. Vi skal lige have en tår først. Ingen fest uden festlige festleje. Og det er en klassiker. Den klassiske klip et navn ud og klister det på panden, uden man ved, hvem det er, og folk skal gætte det. Ja, vi har jo forberedt os lidt på forhånd. Jeg er færdig. Så nu sker det. Det virker ikke. Ha! Nå? Jeg starter. Damerne først. Er jeg en mand? Ja, er jeg en mand? Nej. Er jeg en musiker? Nej. Er jeg en skuespiller? Nej. Er du en fodboldspiller? Om jeg er? Jeg er en fodboldspiller. Nej. Er jeg en musiker? Nej. Er jeg en lort? Ja. Er jeg en politiker? Nej. Er jeg Pia Kjærsgaard? Nej. Er jeg dansker? Ja. Er jeg en dansker? Nej. Er jeg psykopatisk? Ja, lidt måske. Er jeg et dyr? Ja. Er jeg god til noget specifikt? Ja, mange ting faktisk. Er jeg Leonardo da Vinci? Nej. Jeg er en lort. Ja. Du er en af de største lorte, der har været. Faktisk i Er jeg Donald Trump? Nej. Holder jeg, altså Ulkemanden, af denne person? Ja. Er det Lina Løje? Yeah! Så er det dig. Du skal stadig gætte din. Er jeg ulkemand? Nej. Er jeg engelsk? Nej. Er jeg amerikansk? Nej. En lort. Er jeg en hundelort? Nej. Ja, men ikke sådan... Ja, du vil kalde ham det. Er jeg Hvis du var bange. julemanden? Nej, det vil du ikke kalde. Ham vil du ikke kalde en hundelort. Nogle gange. Han gav mig aldrig nogensinde den cykel, jeg ønskede mig. Det kan være, det er også hans problem. Det kan være derfor, han er blevet sådan. Er jeg Satan? Nærmest. Er jeg fra Skandinavien? Ja. Norge? Norge! Præcist. En lort for Norge. Det er ikke kong Håkon. Er jeg lyshåret? Meget, meget lyståret. Er jeg meget bleg? Det er i hvert fald lang tid siden, du har set noget sollys. Er jeg Anders Breivik? Anders Breivik! Ja! Naren fra Utøya. Der kæft, sikkert dyrisk. Se, sådan kan man hurtigt lige pimpe en fest op. Og så har du vist også fået en lille fjer på, hva'? Det er nærmest, som om jeg har fået en lille fjer i. Ja, jeg synes faktisk allerede nu, at det her det er en vældig fest. Ja, puha, det var godt med en lille festleg til lige at komme i stødet med. Ja, jeg blev godt nok komme helt op i stødet. Anders Breivik. Ingen fest uden. Men ved du, hvad vi mangler? Næh, Jeg sidder og ikke. kigger på dit tøj. Jeg synes, det ser lidt tilforladeligt ud. Jeg tænker festtøj. Det er vejen frem til en fest. Prøv at se her. Ja, det er det måske. Nu tæller jeg til 3. 1, 2, 3. Hey! Wow! Ikke dårligt. Swag! Swag! Ah, det var noget bedre, hva'? Nu begynder det at lige noget, den her fest. Ikke ilde. Blonder! Jeg føler mig rimelig swag nu. Men Skål. det kan også godt være, at lidt mere alkohol, det har aldrig skadet for festligheden. Jeg vil gerne lige sige her hurtigt, at alkohol for meget kan godt skade, faktisk. Også med tiden. Især med tiden. Lad os få noget musik! Ja! Ja! Men hør lige en gang. Der er noget galt her. Vi skal da have et dansegulv. Sikke en
kommer til at sove længe i morgen. Se nu her, mand. Festen er stadig i gang, og vi fortsætter til den lyse morgen. Og næste uge skal I være med til at have en dejlig fest sammen med os.